Navnet, det er Brakkequiz, og vi støder med nogle flere quizmisser. Vi tager den her hovedsteder i verden, og så kan vi tage den anden bagefter. Hovedsteder i verden, den tager vi i dag, og så kører vi den anden i morgen. For mig er det 10 minutters mellemrum, men I forstår pointen. Hovedsteder i verden, og der er jo en hud. Og så er 20 rigtigt, okay, 20 desværre, ikke? Vi støder, i hvilket land er Ankara hovedstaden? Og det er Tyrkiet, Peppe. Hvad vil du gøre? Vi støder. Godt. Hvad hedder hovedstaden i Irland? Det hedder Dublin, Peppe. Dublin. Ja, tak. Godt. Det ved jeg jo ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Det er allerede her, der er vi helt væk. Vi stod ikke. Det slutter her. Jeg har ingen gang, jeg hælder lidt til. Jeg ved det faktisk ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Det har faktisk aldrig hørt om. Altså, der har jeg simpelthen sovet i timen. Vietnam. Vietnam, det ved jeg faktisk ikke. Vi tager den her. Ja, jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Altså, det ved jeg virkelig ikke. Jeg bliver også grim. I hvilket land er Juba? Sydsudan, Uganda. Jeg tager Indonesien. Jeg ved det faktisk ikke. Hvad fanden ved, hvad hovedstaden i Sydsudan er? Og det ved jeg heller ikke, det her, jo. Hovedstaden i Uruguay. Altså, jeg har hørt noget med Monti. Salto har aldrig hørt før. Artigas har aldrig hørt før. Maldonado har aldrig hørt før. Jeg tror, det må være det her Monti-video. Det må det være. Det har jeg i hvert fald hørt før. Godt. Det var sygt svært, ikke? V-port. Men det er ikke... er det ikke Haiti? Det kunne det godt være. Yes. Godt. Hvis du var forkert på den her, så er lort. Hovedstaden i Sverige, Stockholm. Godt. Uppsala er godt. Hvilket land er Tokyo hovedstaden? Japan. Godt. Hvad? Hvad er hovedstaden? Litauen. Kaunas. Vilnius. Fuck, det ved jeg sgu da ikke. Litauen i tirsdag nat, baby. Er det smart? Er det intelligent? Jeg tror, tager den øverste. Den siger mig ikke noget. Jeg ved ikke, hvor jeg tager på. Den siger mig ikke noget, men ligesom... Jeg føler et eller andet sted rigtigt. Hvis du står med her. Jeg føler et eller andet sted rigtigt. Det var det ikke. Fuck! Hovedstaden i USA. Washington D.C. Stod der. I hvilket land er... Windhoek? Er det hovedet et land, det her? Nauru? Det har jeg aldrig hørt før. Det land har jeg aldrig hørt om før. Altså Laos har vi hørt. Jeg har hørt det før. Namibia hedder det ikke. Mongoliet? Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Hvad skal vi sige? Laos? Aner det ikke. Det er svært, det her først. Det ved jeg fandme, jeg troede faktisk, at det her ville være en stor connection af en video. Altså, hvor jeg sådan, vil have måske to fejl. Men det her, der er vi jo ikke igen. Det ved jeg heller ikke. Jeg ved det ikke. Chile, jeg tager den nederste. Det føles rigtigt. Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jamen, det er Marokko, ikke? Det har vi hørt før. Det er Letland, tjek. Det er ikke Tjekkiet, det er Prag, ikke? Og Hviderusland, det hedder et eller andet, det har jeg glemt faktisk.
Jeg ved ikke, hvad man ser det, ikke? Det er Marokko. Det er 100% mor. Godt. Godt. Eller ikke 100, du ved, ikke? Hvad er der i Storbritannien? Manchester? Er det London, ikke? Godt. I hvilket land er Bridgetown? Lad nu være med de der fucking øer der. Lad nu være med det. Altså, det ved jeg sgu da ikke, mand. Vel? Hvad skal vi sige? Saint Lucia? Aner det ikke, mand. Barbados, det er der, Rihanna kommer fra. Ja. Hvad er hovedstaden i Bangladesh? Altså, vi har hørt det der Doha før. Men er det ikke et andet land? Lige et andet land, hvor der en der hedder Doha? Altså, det der Dili derop, og det har jeg aldrig hørt om før. Den der har jeg aldrig hørt om før, men den her føler jeg hørt om før. Jeg tror den her. Men det kan også være lidt træspørgsmål, så det her, det hoster i andet land, ja. Jamen, det er det, fuck, man! Det er jo... Hvad er det for noget, det her? Freetown. Ja, men nu havde vi Barbados før, så det er jo ikke den, ja. Var det det? Men hvad fanden var den anden her før? Jeg ved det ikke. Cuba, det tror jeg ikke, det er. Ja, hvad skal vi sige? Guatemala? Jeg vil lige trykke på den her. Hvad er hovedstaden i Pakistan? Er det Islamamis? Er det ikke Cairo? Hvad fanden er det her? Hvad er det her? Jeg tror, det må være... Er det ikke det? Er det ikke Islamamis? Oh, det er det. Okay, godt. I hvilket land er Lome hovedstad? Ja, hvad skal jeg sige? Togo? Ren skud for orden. Hovedstad på Malta. Altså, hvor fuck skulle jeg vide det fra, hvem er? Ja, det har jeg ingen idé om. Det har jeg ikke. Vi svarede det der Vilnius før. Svarede vi ikke det? Eller svarede jeg noget andet? Ja, men jeg tænkte godt, det kan være, at det er helt smadret, og så hedder det Sofia. Det vil man have hørt om før. Måske med det her Yaren, det der. Det er måske meget lækkert. Malta, Yaren. Jeg tror, det er 1-2 nederste. Okay, vi tager Sofia. Det var Valletta. 11 ud af 12 rigtige, baby. Det er altså også svært. Jeg ved ikke, hvor mange af jer derude, der kan svare rigtigt på nogle af dem her. Men der er altså nogle af dem, de er jo helt væk. Jo en eller anden random ø, ikke? Hvor skal man vide det fra? Okay. Kigis, nu tager jeg to måneder lige om lidt. Og den skal vi klare bedre end 11 ud af 20. Okay, baby. Kom færdig, baby.